400 meter drej til højre og følg Stenhøj Gårdsvej. Drej til højre og følg Stenhøj Gårdsvej, og derefter drej til højre og følg Birkerød Kongevej. Drej til højre og følg Byagervej, og derefter drej til højre og følg Stenhøj Gårdsvej. Drej til højre og bliv på Stenhøj Gårdsvej, og derefter foretag en uvending. Drej til venstre og bliv på Stenhøj Gårdsvej, og derefter drej til højre. Drej til venstre og bliv på Stenhøj Gårdsvej, og tag mod nord af Stenhøj Gårdsvej mod Stenhøj, og derefter drej til højre og bliv på Stenhøj Gårdsvej. Om 300 meter drej til højre og følg Byagervej. Tag mod nordvest af Stenhøj Gårdsvej. Om 150 meter foretag en uvending. Om 500 meter drej til højre og følg Byagervej. Om 400 meter drej til højre og følg Byagervej. Drej til højre og følg Byagervej, og derefter drej til højre og følg Stenhøj Gårdsvej. Drej til højre og følg Stenhøj Gårdsvej, og derefter drej til højre og følg Birkerød Kongevej. Drej til højre og følg Birkerød Kongevej, Kongevejen. Fortsæt på rute 203 km.
Om 300 meter drej til venstre og følg Sorte Mosevej. Drej til venstre og følg Sorte Mosevej. Fortsæt på Sorte Mosevej 1,5 kilometer. Om 400 meter drej til venstre og følg Nymøllevej. Drej til venstre og følg Nymøllevej. Fortsæt på Nymøllevej 5 kilometer.
om 600 meter i rundkørslen skal du blive på Nymøllevej. Om 600 meter drej til højre og følg Slangerupvej. Drej til højre og følg Slangerupvej rute 207. Fortsæt på rute 207 5 km.
om 600 meter drej til venstre og følg Englets vej. Drej til venstre og følg Englets vej, og derefter ankommer du til destinationen.